Jesus. Hvad er det der billede der, som I sagde? Det er Philip, der står og står og sagde, så siger I et eller andet demo. Kom her, når vi tjekker op. Så måske jeg som en ven til dig, så vi er på klokken 12 op. Hold.
mycket liv henne, musik. Jag vill ha mycket liv. She took Jamie as a chaser, Jack for the fun. She got Arthur on the table with Johnny riding a shotgun. Chatted some more, one more drink at the bar, then put Van on the jukebox, got up to dancing. She played a fiddle in an Irish band, but she fell in love with an Englishman. Kissed her on the leg and then she hit the key. She blew the high and I gave her a kick with my pretty little Galway girl. Oh yeah, you get my shoe. Okay, back on me, you can use you. She beat me at pool and then she kissed me like there was nobody else in the room. As last orders were called was when she stood on the stool after dancing to Kaylee singing to trad tunes. I never heard Gareth Fergus ever sung so sweet. I could play her in the bar using her feet for a beat. Oh, I could have that voice playing on repeat for a week. And in this packed out room, swear she was singing to me. You know she played a fiddle in an Irish band, but she fell in love with an Englishman. Kissed her on the neck and then I took her by the hands. And baby, I just wanna dance, my pretty little Galway girl. Closing time, I was holding a hand, her hand was holding mine. A cold spouse smell of smoke, whiskey and wine. We fill up her lungs with the cold air of the night. I walked her home, then she took me inside to finish some Doritos and another bottle of wine. I swear I'm gonna put you in a song that I'm right about. Away go in a perfect night. She played the fiddle in an Irish band, but she fell in love with an Englishman. Kissed her on the neck and then I took her by the hands. And baby, I just wanna dance, my pretty little Galway girl. Kung Fu Magali spelar idag. Kung Fu Magali spelar. Förstår ni nu? Ja, det kommer så. Oh shit, I'm a grown beast. Come on, me. I'm a beast. Ja, jag får mig inte nu. Vad är det du gör? Det är bara en fråga. Kom så bara, vinn! Det här är boslen. Min hörn, det är för mig att slå. Jaha. Där var din mamma. Jeff, är Jeff Coles. Keep going.
ikke jeg begge. Jamen jeg bruger aldrig skidt. Ja. Kniv. Jeg har dobbelt jump. Ha? Ej, det har jeg ikke. Ja, det kan jeg ikke have. Hvad laver du, Mark? Ja, au! Jeg går på ham der lort hold. Jeg går ham på hans hold, der lort. Mark. What are you doing? Det var bare lige til Markus. Hvad? Hvad? Hallo, hvad? Jeg skulle bare lige sige til dig, Markus. Han hedder altså Mike. Mike? Jeg hedder sgu da ikke Mike. Mike! Det er ham. Hvem? Det hedder ham. Ja, okay. Jeg kan ikke spille med dig. Jamen så gå. Nej. Hvad er han for ham der? Du kan ikke skifte. Må man ikke se det? Guys. I kan godt se det. Jeg kan ikke se det. Lille fissermand. Lille fissermand. Hvad skal jeg da? Fik bite dig! Hvem fuck er det her tørne? Hallo? Hvem er du? Mig har det her baby. What? Hey, mig har det baby. Jeg er lige bare ikke. Åh, kan jeg hader dig! Godt i fight! Jeg ser bare ikke godt for grimt. Jeg har ikke engang set det. Så ender vi. Go away, God. Hey! Damn. Ja. Kom nu, Mike, jeg gør det helt for hot. Nej, du går. Jo, du går. Ja, det gør jeg rent faktisk. Hvor den spil her? Hvor står den? Hvor jeg har haft 190 kilo. Ja. Ej, den har sådan noget den. Jeg spiller bare som only life pest. Hva? Ikke så. Døj! Døj! Døj, du sagde ikke døj! Nu tager jeg en keramid. Nu tager jeg en keramid. Nu dør jeg. Døgn. Jeg har også kan være med på. Jeg er ikke med på, vi white klikker. Nej, vi højre klikker. Jeg kan ikke finde at sige det. Vi højre klikker. Højre klik, højre klik, højre klik. Så jeg bliver højre. Fatter I ikke højre? Nej, det gør I ikke. Højre, højre. Er der nogen, der forstår, man skal højre? Ja, du forstår, man skal. Du er sej. Højre. Marco, stop lige med at bruge din mikrofon. Ja, du kan holde dit fede kir. Jeg er ikke så dejlig, at du er min mik. Jeg kan spørge, at det møder. Så er det, at han møder. Nej. Hvis du tør. Det tør sgu sagt. Jamen, så gør det. Hvorfor fuck slår du bange for mig? Jeg skulle da heller ikke bange. Med dig, der er bange. Du spørger jo, om jeg ikke tør at møde dig. Hallo Mike, er du hjælper? Hvor? Er du hjælper? Ja, i Aalborg. Nej, du hjælper. Altså, kejseren, det er ham, der har lavet dem. Så kan du blive en, der hjælper, så kan du mute og bænde og alt det der. Nå, er du det? Ja. Hej. Jeg Så skal du også ramme. Så skal du også ramme ham. Så skal du også. Jeg højreklikker ham lige før, ikke? Jeg højreklikker ham. Højreklikker du også ham. Jeg stammer lige. Jeg stammer lige, klikker også det. Jeg går meget hurtigt. Doing. Ej, jeg kan ikke helt få det.
den nu. Hvad? Jeg har ikke klikket her. Men de sender dig ikke. Ah, jeg får din penge. Jeg får din penge. Pace. Damn. Hej, Oscar. Nej, jeg skal sgu da. Du skal da ikke bestemme over, hvad fanden jeg skal. Det gør jeg ikke. Fordi du er lort. Du kan ramme mig i røret, Mark. Du kan din lille næve. Ja, det kan jeg bare. Wow, nej, hej Oscar. Hej Oscar. Hej. Hvad så, Mr. T? Hvad siger? Skal jeg lige komme på dit hold? Du ved, hvor god jeg er til det her, hvad nu er... Eller, du ved godt, ikke, men... Nej. Ja, det er sådan bare til Guardian. Et. Ja. Ja. Og det er ikke den her til, hvad jeg har 2000, at du gik på. Jeg er bare 3. Har jeg en maske på? Og jeg har maske på, det er noget, jeg ikke har. Jeg har i hvert fald maske på, har jeg ikke. Har jeg maske på? Har jeg ikke maske på? Hvor er du også? Jeg er levende. Åh, nu døde jeg. Jo, du har en maske. Du har den der. Du har sådan en skuldegun. Du har sådan en skuldegun på en måde. Han der er RPG. Der er RPG, du har en skuldegun. Og Oscar, der ved jeg ikke lige, hvad jeg har. Hvad du har. Det er ikke, han har ikke skuldegun på. Hvad så? Hvad så, Pingo? Pingo, jeg kommer ikke global. Oscar, du har ikke global. Oscar, du har ikke global. Jeg kan ikke global. Fuck, jeg lagget. Åh, jeg er mig lagget. Har jeg ikke? Nej. Pingo, hvor mange credits har du? Pingo, hvor mange credits har du? Okay. Jeg lagger. Det var dødt. Fuck, du lagger. Fuck. Hallo, Mr. T. Hvad? Mr. T, hvor mange credits har du? Hvor mange har du, Mr. T? Lad være med at tale seriøst. Jeg har næsten 1000. Jeg har næsten 1000. Okay. Men inde på den anden side, der har jeg sådan... Hvis vi ser RPG, så har jeg sådan 2000. Hej, jeg ser livestream. Jeg ser livestream lige nu. Hvad er dem, der ser noget? Er det der, der har Dallinet? Hold jeres kæft. Nej, det vidste du ikke. Nu burde jeg have en maske på. Jeg har en maske på. Det har du også, det har du også. Se mig, jeg har sat en maske på. Hallo, Oscar. Nej, jeg har en. Ja. Hvor mange credits har du? Der står 70 der nu, men jeg har 7000 et eller andet endnu. Du må godt få 7000, fordi så kan jeg nemlig købe en ny aura. Jeg spørger op til en hund, så nej. Hvad synes du, jeg giver dem igen? Okay. Du skal bare sende dem til 222. Ja. Lige to, sik. Endelig er der en, der gider, synes du. Ja, jeg kan godt gøre lidt mere, men jeg har ikke rigtig mange, end det bliver sikkert. Men hvordan ved du, at du kan skylde dem tilbage? Du kan skylde på din kniv. Du kan kalde din kniv det. Hvordan gør man det? Udrupstegn i mellemrum, og så hvad den skal hedde. Prøv lige at høre. Prøv at skrive det noget i chat. Hvad? Pinguin, du burde have meget kønnet, hvis du havde givet mig. Kan jeg gå? Det lavede jeg en giveaway på 10.000. Jeg stopper live. Oh my fucking god, Amen. Så tog den ikke engang, Wayne. Sådan to der credits. Jo, man har den. Jeg har ikke fået det. Hvad er det? Ja. Lol, jeg fik lige ham i right. Ja, du fik mig. Ja, der var right. Hallo, bare send dem til... Åh, tak, Oscar. Oscar. Hvor mange gav han der? Super, så jeg kan købe en ny aura. Hvad hedder det? Hey, der må jeg også få 7 kunst, så køber jeg også en aura. Du kan ikke få en aura, bare. Må jeg se den aura, du køber? Jamen, jeg skal lige finde, der må jeg købe. Hvad hedder den aura, du skal købe? Hvordan får man name tag? Hvordan fortæller det ikke. Heller ikke med på, når jeg håber, jeg har givet den til dig.
nu har jeg den. Undskyld, hvis jeg ikke har givet den. Har jeg den? Ja, du har givet den. Nå, okay, det er den der. Nå, det er bare den samme som Sebers. Nej, Seber han har fået en ny. Men hvad bliver du så? Kan han ikke lade køre det? Du skal få den. Men det er godt nok. Fuck, den er nice. Jeg kan ikke name tag mine ting. Hallo, Oscar, prøv lige at komme ned og se min aura. Er det dig, Oscar? Ja, Oscar, prøv at se mig. Det er Oscar. Det er Oscar. Jeg tror, Oscar er det fede. Du har da ikke aura på, du har ikke. Okay, jeg ser det nu. Du har ikke aura på, du har ikke. Jo. Prøv at spække mig. Hvad er aura? Prøv at se. Er det et skin? Er det et skin? Nej, prøv at spække mig. Prøv at spække mig. Jeg spækker dig. Nå, den er røget rundt om dig. Den er aura. Wow, hvor fed. Det er sådan som ham der er pink, den her. Jamen, du skal være... Du skal have købt deep ind på serveren, desværre. Ej, den jeg har, det er også en aura. Mikkel, prøv at spørge mig. Prøv at se min aura. Du har hældt ondt, der kæmper hænger. Den er nice. Jeg går ind på 8'eren. Mit crashes. Der er Penguin, du er rigtig god, faktisk. Så det er ikke Penguin, der er med sådan en tag, den i kommentaren. Ah, please. Ja. What? Jeg vil gerne høre mit navn om. Han der Jonas, han er mega OG. What? Jeg fik et chok. Pas mig i voksen. Nej, men så tager du mig på guld nu, hvad? Ja. Det er sådan der, jeg lige har skrevet det. Okay. Du skal bare skrive JR skylder super. Hallo, Mr. T, jeg siger undskyld for det her, men du spiller altså ikke som guldnova. Ah, nej, det er godt. Spiller nemlig som en måde. Jeg føler den godt, der er slinks. Okay, Slinky, vi kan only right click. Malte? Ja. Malte, du ved godt, at server 8 er der ikke. Server 8 er der ikke mere. Nej, han har fjernet den. Hvorfor? Hvorfor? Jeg lige før var der, jeg vejer derinde. Jeg tror, han har fjernet den. Altså, jeg blev bare smidt ud. Nå, Mikkel, det er på grund af, at han skal have lavet den. Oh my god. Det tager det ikke. Ej, server 8 er lavet. Hallo, prøv lige. Jeg kan ikke name tag. Hvorfor ændrer mit navn ikke? Jeg kan ikke name tag min knip. Det er på... Det er fint, skal være live. Jamen, det kan jeg ikke hele tiden. Når jeg bare står og så dør. Mikkel, hvor mange kredit tager du? Ja, Nico. Du skal bare sende dem til 222. Nico, nej. Nico. Lad det ned, Markus. Du trummer. Hallo, nu hedder min kniv, at du skylder mig 7000. Ja, det er godt. Du hælder godt lige om lidt. Hvor er det, hvad min hedder? Jeg var 43 med alt det her. Mikkel. Så har I set, hvad min hedder? Har I set, hvad min hedder? Nej! Jeg går lige næste. Hallo, er der nogen, der kan høre mig? Kan du høre mig? Hvad? Ja, går. Jeg elsker mine aura. Er der nogen, der kan høre mig? Ja, jeg kan godt. Okay, godt. Er det nogen, der kan høre mig? Ja. Pingo? Nej. Pingo? Hvad? I morgen så får jeg en AVP boom og sådan den der røde deal der. En crimson whip? Nej, ikke en crimson whip. Den anden der. Den røde. Den lys. Storm. Ja, den. Fuck det. Yes. Skal jeg pæde lidt op og give, hvis det er? Ja, det må du gerne. Og se, hvad min hedder. Ja, okay. Respekt til mig. Nej. Vil du give mig RPG, hvad det du sagde? Ja, det har jeg givet dig. Det har du. Ja.
Hvor mange er BG for jer? Tak, Mikkel. Hvor mange er BG? Jeg tror for... Hvor mange har du lige nu? Når du skiller det hele, altså. Okay. Hvad laver ham der? Mig? Jeg laver ikke skid. Nej, ham der... når jeg sælger det hele, så har jeg 5.000. Okay, 5.000. Hvad skal der ske? Jeg har 5.000. Okay, måske så... Ja, hvor meget tror du... Okay, for 10 euro, der tror jeg godt, jeg kan få... Der tror jeg, der får 4.000. Nej, der kan jeg få 4.000. Fordi jeg får tilbud ved ham. Jeg får tilbud ved ham, så jeg kan få 4.000. Er nogen, der kan give mig et credit? Nico! Jeg køber dig 4.000 RPG, Pingo. Mig? Okay. Er nogen, der kan give mig nogle credits? Den har overhøjet. Fuck dig selv. Bare en så OP. Hallo. Ja! Ej, seriøst, hvis ham der, han får det her. Ja, okay, tak. Han er venstre eller højre, klikker I? Højre. Højre. Han er venstre eller højre, det kan jeg ikke huske. Venstre. Jeg gør begge dele. Nej. Jeg har seriøst næsten ikke noget quest, kun 372 quest tilbage. Okay, fand ham der! Hvad er det her? Han er Markus, luk røven, når du snakker. Mikkel, var det hele skolen, der havde det der... Hvad? Var det hele skolen, der havde det der med nettet? Hele skolen? Nej, havde de noget andet end det der med nettet? Som vi havde. Det ved jeg ikke. Vi skulle lave sådan noget telefon noget. Vi skulle lave en telefon, men den er vi ikke helt færdig med, og det skal vi hænge op på døren. En telefon! Vi skal lave en telefon. Hvor går vi? Skal der 2-2-2? Eller hvad? Ja, mig. Vil du have noget, at du har drælt dig på gæs? Hvad, jeg kan ikke høre dig. Vil du have drælt dig på gæs? Ja. Det vil jeg! Nå, heller det vil jeg! Så jeg får 4.000 RPG, hvad er det du sagde? Ja, cirka deromkring. Hvad er RPG? Okay. Er det sådan noget, som de store godt ved, hvad er? Så hvorfor ved du så, hvad det er? Ja, fordi jeg er stor. 2-2-2! Vil du have alle, eller hvad er det? Ja, jeg vil gerne have alle. Han er en, der vil give mig 5 RPG, please! Kan du huske, hvad der er, der bliver? Er det ikke RPG, please? Altså bare 2-2-2? Nej, jeg tror ikke engang, man kan give RPG. Skal vi det? Du kan have prøvet at skrive ud efter en vip, så får jeg ham der hedder Kajsen. Og så spørger han, can I gift all my RPG to Slinky Junior? Jeg har Kajsen som ven. Hold kæft, det er spil, mand. Jeg tror, jeg spørger, men jeg ved, hvordan det gør. Mikkel, skal du ikke begynde at spille han? Jo, måske. Hvor er han henne? Wow, det er... Jeg spiller herinde, hvis den der fucking server, det er den fucking snak om. Mig? Jamen, hvis det er 8, og den er nede i en uge, starter så op her. Ja, ja. Dude, jeg hedder altså Oscar. Nej, det er ikke dig, jeg talte til. Men du sagde, hvor er han henne? Men du skal have talt for alle sider! Kom så, Cirille! Nej, jeg vil have hævn! Er der nogen herinde, der beder ham om det W? Ikke mig. Jeg tror, at dværk, man kan, hvad den hedder. Det er jeg har sagt! Gå lige! Pingo, jeg har 7.500, og jeg sælger det hele. Har du ikke også paid nogen af PG før? Du gør, du kan ikke gøre, at han hacker! Jo, det er bare ikke særlig meget. Alle de tror, hvad jeg har pænt overdrevet. Jeg har bare kunnet skide på dem eller hvad? Nej. Fordi jeg gjorde mig, at det kunne min RPG til dig. Jeg ved ikke nu. Impuls, de er bedre. Impuls, de er bedre. Jeg har også. Band ham der, seriøst, eller får jeg fucking pømbandet. Jeg tror lige, du mente nej, men nej. Nej. Hænger!
fuck, hvor meget koster en guld? Mange kills er du over global? Pingo, hvor mange kills er du over global? Fuck ud af mit liv, din kære! Ja, hvad skal der ske for ham der? Han er fucked ud af spil, mand! Over global. Ja. Jeg har 48 over global. Nej. Jeg tror, jeg skulle lukke i går. Hvad? Nej, jeg blev global i dag. Ende! Jeg er også lidt on fire lige nu. Bare lige. Det er sgu ikke. Fuck, I får kom på her. Hej, nå! Hvorfor blev serveren lukket? Hvad er ham, der han sidder og hækker? Hallo, jeg gik ind på serveren, og så jeg, at du ikke var der. Jamen, jeg kan ikke komme derind. Hvorfor? Det kunne jeg heller ikke. Jeg røg bare ud. Ja, ja, men det er fordi, men Kajsen han har lukket serveren, han skal lave op på. Nå, er det derfor, så var det ned, eller hvad? Ja, det kan ja, jeg men bare man kan godt komme ind på den igen, du. Kan man? Ja. Jeg kan høre, what just happened? Helvede! Hej! Man kunne godt gå hen og gå. Ja, men hvorfor fuck skulle det der? Fuck, jeg lækker. Ja, jeg ser den måde. Jeg er ikke den eneste, der er lækker, der er en gang med mappet lidt. Jeg ved ikke bare ikke vågen. Jeg lækker ikke. Det er ikke, du spillede herinde. RPG eller andet. What? RPG er sgu meget herinde. Åh, jeg må være meget. Jeg er bange. Så vær bange. Ej, der faldt jeg sgu ned. Ui. Nå. Jo. Markus, jeg muter dig lige, fordi din computer larmer i bag. Min. Så spørg om du nok, hvad så der sker. Altså, din computer larmer i baggrunden. Ja. Og tak, fordi du kom. Det er min mic, der lort. Nej, shit, der kom ud. Skills, mand. Silas, gå nu ud. Hvem er Silas? Han er den knife killer. Fordi så her. Nå, han er dårlig. Det tror jeg i hvert fald. Det er han ikke, du. Hvad skal der ske for alle at spørge igen? Hvad skal der ske for alle de sådan her? Ja, det er også. Altså, det kan godt være, at du dræber mig som en gang, men det er fordi, du er supreme. Ja, hvem er så globe? Hvad snart? Så er du godt nok en dårlig... Nej, ikke. Kan du rampe det min yndlingsknive, men lige nu bruger jeg bare net. Altså, jeg brugte det til at komme ned. Okay, jeg står og venter her. Ej, det er meget. Han der er PG, han er det. Han der er PG, han er det. Nej, du er rar. Jeg er bare god. Så du ved ikke, du pisser kæld! Jeg er ikke i det sige, så nærmest! Jeg er bare god, så fat det! Wow! Død i dit lort! Jeg ved ikke, hvor langt du har spillet, inden du har søget dig. Det ved jeg ikke. Har du spillet her ingen længere end mig? Det er det eneste. Ja, det har jeg. Right-click. Når du hopper op efter. Det kunne man godt høre. Altså, det er fordi du er vant til at spille ind på sektoren. Der hvis man hopper over en, så dør man bare her. I get those goosebumps every time you come around. Yeah. Come on, come. Yes, I know everything's fine.
worry about those comments. I'm way too numb, yeah. It's way too dumb, yeah. I get those goosebumps every time. Okay. I need the time. Throw that to the side. I get those goosebumps every time, yeah. When you're not around, when you throw that to the side, yeah. I get those goosebumps every time, yeah. 713 through the 281, yeah, I'm riding. Why they on me? Why they on me? I'm flying, zipping low key. I'm zipping low key and honest. Find a rider. When I'm pulling up right beside you, pop star Lil Mariah. When I take skit game, throw a stack on the bottom. Try to took me. She fall through plenty, and I ran all her pennies. Yeah. We at the top, go right there off Duini. Yeah. Oh no, I can't fuck with y'all. Yeah, we ain't shit my squad, I can't I do no wrong. Yeah, crossing in the city, you don't get misinformed. Yeah. Rap. You can't go. Or I don't know. Or back the fuck up, Bobby. Time for clips. I don't know. You come around, yeah. You ease my mind. You make everything feel fine. I'm the best kid escaping it out. Stop making us the buy hits and say yours. What? Bye. Jeg spiller mere no-scope, hvis I ved det. Jeg spiller mere no-scope, for mig. Hvor vel? Simpson har så sin dragt af. Hvad? Simpson? Nej. Har du lige fået fem skole? Er der noget? Ja, det gjorde jeg så. Nå, okay. Why? Hvornår har du fri, så? I dag har jeg fri. Det har jeg. Jeg har også fri klokken. Jeg er fri halv to. Hvad sker der? Går jeg på privat skole, altså? Ja. Spiller du ikke ind på sektoren? Men jeg havde fri klokken 1 i dag, men ellers har jeg fri klokken 2 hver dag. Også i fredag, der har fri klokken. Tasker du i, hvad tasker du i så? Mig? Ja. Anden klasse. Nå, okay. Det lyder bare som en, der går i 6. Gør jeg? Ja, det er måske på grund af din nick. Ej, det er løgn. Hvad var du? Du er som en lille mayon. Yes, I critted. Så jeg er fucking. Du er som en lille mayon nu. Nu er jeg ikke ja. Hvorfor har du sat sådan en stemme på? Fordi det kan mig selv. Det er noget, jeg har lært selv. Ja, det tror jeg ikke. Nej. Jamen så kom med og fucking udfordring. Er det lort? Ja, fucking. Er den her bedre? Ja. Så kom med noget udfordring. Træk på kort. Nej. Ja. Hvorfor? Giver du ikke noget? Jo, du får en bedre mit. Gjorde jeg? Ja. Det er sgu ikke, det er i hvert fald bedre end det, som du den er lige. Ja, det er ikke en mic, det, man kan bare høre det bedre.
Er der en støvsuger i baggrunden? Ja, det er der. Det er der også dig. Fuck, hvordan kan jeg nakke mig så tydeligt? Nå, det er fordi, at min computer larmer. Hvad vil du? Ja, jeg blokker jer. Ikke mig. Det stop med at tale. Jeg har ikke noget problem. Jeg blokker ikke ham der. It's PvP. Jeg har ikke noget problem med, at du blokker mig. Ja. Du er bare supreme. Det er bare det. Du vil bare gerne have opmærksomheden som et. Jeg har blokket. Men jeg er der også. Kom ind. Ja, du blokker mig bare. Fuck op derhen. Så du har lige blokket mig. Men der er we are i den. Jeg er mega nødt. Jeg bruger de knive, jeg bruger. Ej. Kan du hjælpe til lige om links? Er vi lige tydeligere nu? Aaaaah, så dobbelt jobber. Georges, man. Der er et eller andet random. Jeg står camper. Bi mamma. Gugga. Hvor er han? Han er Gugga. Gugga. Nej. Jeg har ikke spillet på den, hvor jeg slår så meget. Som lille møgeunge. Skat, der er sådan en ven. Det går da bare. Uku. Det er bare... Det er bare hans B-hop. Det er bare hans B-hop. Det er den, der så. Bare slå B-hop. Wiii! Godt, sådan da. Har du nogle credits, jeg må få? Det er bare lidt. XD. Okay, jeg har 1000. Må jeg godt få nogle? Du har blokeret alle undtaler. Bortset for mig. Kom så, du kan flække mig. Bortset for mig. Sådan. Har du mødt mig? Ja, han har mødt mig. Sådan. Nej, jeg kan mødt dem. No. Sådan. Carl Emil.
Jeg har andre som ven. Kan du godt give mig nogle kvæl? Hvad ellers? Hvor mange? Jeg har et eller andet et. Ja, hvor mange har du? Jeg har 3.000. Og jeg har 1.000. Dan, så lover jeg, at jeg giver dig... Jamen, kan du ikke lige ændre dit navn om til XDD, når jeg ændrer mit navn om til XDD, når du... Senere, Dan, så lover... Så lover du hvad? Kan du give mig... senere dag, lover du, så du giver mig, eller hvad? Hvad? Lover du, at du giver dem senere i dag, eller hvad? Ja, jeg lover, jeg giver dig 860. Nu? Hvad? Nu? Nej, senere i dag. Nå, okay. Måske kan jeg ikke senere i dag. Hvad var det? Jeg sender nemlig også hjem til en ven, og så er jeg jo op til klokken 1 om natten, tror jeg det var. Nå, bare lige... Jeg skal bare lige huske dit navn. Markus. Ja, det var mit navn om 6.9. Og du har alle mig. Jeg har alle dig som ven. Ja, jamen jeg kan godt huske Markus. Jamen jeg ændrer bare mit navn om til XTD, og så giv mig mennesker, du skriver dit eget navn. Så jeg ændrer lige mit navn. Jeg bare lige lidt så mange gange. Det er godt. Der. XDD. XD. Aha. XD. Og. Der var min XD. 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 Den der skal jeg på. Problemet var langt. Kan du høre mig? Jeg ghostede. Kan du høre mig, Carl Emil? Først ghostede jeg ham, men så fik... Carl Emil, kan du høre mig? Ja, tak. Okay, jeg havde XD. Ja. RPG XD, okay. Nej, jeg har ikke RPG, det er bare min gruppe. Alle din Okay. Så hvis det er bare din gruppe, så skal jeg ikke skrive det. Så skal jeg bare få XD. Ja. Ja, en dag, jeg lige ændrede lige, og så... Nu er jeg kun XD, nu er jeg ikke i gruppen. Jeg er i gruppen, men jeg har bare ikke navnet på. Så nu kan du også nå. Ja, du får noget her, 4.000. Jeg har 3.360. Jeg tror, jeg får min af. Det tror jeg. Jeg får hurtigt credit. Okay. Hver gang jeg spiller herinde, så får jeg sådan... 500. Jeg skal bare spille. Jeg spiller for meget. Hver eneste weekend, så får jeg nok... Ej, det findes... 8.000. I dag, så kom min storebror, han kommer også ind. Det var det her... Ja, han kommer han ind, og så giver han dig credits, eller hvad? Min storebror, han er ikke særlig mange. Han har næsten ikke nogen. Nå, okay. Hvad skal min kniv hedde? Hvad? Hvad skal min kniv hedde? Get wrecked. Nej, surprise, motherfucker. Nej, nu kan jeg ikke huske, hvordan man skal name tag. Okay. Jeg ved det heller. Jeg ved ikke, hvordan man får name tag. Må du godt, hvordan man skriver name tag? Ja. Så det skal du lige optage et name tag nu i kommentaren, så kan jeg det med navn om. Ud
at en nabo. Okay. Nej, men skal du, du skal også gå ned. Nå, du har. Okay. Nå, nej, nej, sorry. Er det forkert? Nej, jeg er skønt forkert. Okay, skal du lige om. Ud og tage name check. Men jeg vil have, hvis det er sådan nu. Er det ikke med gay? SM check, nej. Check. Jeg ved ikke, hvad er det. Nej, ved jeg heller ikke. Du skal så jeg husker mit navn, fordi jeg skal altid ind i mit navn om igen. Og så se. Hvad fuck er det? Har jeg nu ikke? Hvor er det? Nå. Fuck it. Hvorfor kan jeg ikke skrive det? Nej, jeg var ikke sådan. Ej. Simpson. Og M4 Master. Så går han direkte ud der og spørger ham noget. Oj. Kan I godt lade være med at dræbe mig, jeg skal lige skrive noget. Nej, det var dig. Nej, det var ikke dig, mig der råbte dig. Er du også med til en kamp til en af? Også du. Ja. Det kan godt være. Det var med G. Ja, Simpson. Det var med G. Med name check. Ja, hun var. Jeg ved det lige om. Så det er N M. Eller hvad? Er du klar til at få Supreme? Wow. Jeg ved ikke, hvorfor gjorde han det? Kan man ikke ændre name tag herinde? Åh, det kan man åbenbart ikke, tror jeg. Nå, det kan man ikke herinde. Er det sovn? Ja, det er nok sovn. Jeg ved det. Jeg ved det ikke. Jeg tror, det er. Og hvis det ikke er, så startede det. Så er det enden af. Jeg kan ikke helt huske, om det er med E eller A. Fucking off. Have a boss, die to you. Half a boss, die. Chi! Hunter! Happy birthday. Let's go, everyone. Okay, can I play on server 1? Mama. Boy! No, nu var der en der lobby på den her server, hvorfor vi ikke kunne spille ind på den. Skal jeg fortælle, hvad det er, we are? Ja, nej, ja. Det er fordi, man kan ikke hoppe ud af banen. Nå. No. Shoot the runny at town. Runny at town. Pum, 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 pum. Boing. High five, though.
og hun skal være lige ved din gruppe. Firestone. Nu kan man slet ikke komme ud af banen. Det er mega tjort. Cardi B. Så jeg går ud. Jeg går ind på prøv lige at join mig, Cardi B. Når jeg lige har sagt ja som en jeg skal bare lige. Jeg lige spurgt, jeg har lige addet dig igen, så lige er til det. Og så skal du join mig. Jeg skal bare lige. Det er no-scope server. Hvor man ikke må scope. Bare se, hvad der er. Kanye? Ja? Har du ad mig som ven? Har du sagt ja? Jeg ved ikke, hvordan man gør det in-game. Nå, okay. Går du? Så bare gå ud, når det er. Bare gå ud, så, og så kan du join mig. Jeg går også ud. Ja, det gør jeg, når næste kamp. Når du? Ja, når næste kamp, sådan. Næste hvad? Næste kamp, sådan næste map-agtigt. Hvad kan man sige på? Ja. Så er der noget tid. Men så kan du bare join mig, når det er, for jeg går ind på den anden server nu. Hvad er det for en server? Skal jeg ind på femmeren? Nej, jo, det kan vi godt. Hello. What? Hi. Hi. Er nogen her, der ved, hvordan man skal name tag? Fuck det, mor. Du skal bare... Okay, skal jeg lige skrive ned til? Ja, så lige ud op, faktisk. Og så name tag. Er det ikke sådan der? Ja, okay, det var med A. Undskyld. Okay. Det er sige. Det gør jeg ikke. Har du set, hvad min kniv hedder? Wow. Nej, det skulle ikke gå nogen, hvis den handlede om mig. Den er Desi is the best. Hedder den det? Ja. Åh, du er kongen, mand. Har du skrevet det der name tag? Oh my god! I think I'm havelol. Jeg regner med, at Carsten skærer mig lige nu. Jeg kan men... Ej, kan jeg ikke glide ud i mig. Men jeg lukker... Uaj, uaj. Har du skrevet det der name tag nu i den? Hva? Jeg kan! Body. Just it. Hvordan får I det der, som noget, sådan det der sker? Sådan der er sådan noget gul om bagved. Hvordan gør I det? Du skal gå ind på Epic Games.
Oh, jo, så er den inde på RPG. Hvad skal jeg derinde? Hvad skal jeg så? Hvad skal jeg ind i RPG? Hallo, hvad skal jeg ind i RPG? Det er da en finale. Hvad kan man herinde? Skal man trykke i? Hvad sker der så? Jamen, så kommer der første om. Nå, okay. Hvem er han hacker? Hvem? Mig? Nej, jeg er lige kommet ind. Okay. Åh, de nej. Come on. Nice to be one. Hello. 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 Hi. Desi. Lucky. Perfect. Lord. Definitely. The bot. Yeah. Er du venner med Kajsen? Nej, men jeg skal VIP i dag. Skal du? Nå, for fanden. Ja. Jeg giver mine 12 euro. Du vil sige sådan 12 euro og 22 euro og 22 euro. Væk. Pins, hallo. Min hyperbeast er givet, og så nu har jeg givet. Hvad skal du? Jeg er med 6 i 6 i 6. Hvad hedder du? Basi. Basi? Det er der 6 i 6 i 6. Hvor er det ikke? Nå ja. Ej, jeg stiger jeg ud. If it ain't... Man, you're jumping in. Det er 10. Nej, jeg går efter de der, jeg går efter nogle til 14.000 kroner. 15.000 kroner. Dash, hvorfor nakker du mig hele tiden? Jeg teamer ikke med nogen lige nu. Flik, jeg går med sig. Hvorfor? Dash, hvad er det? Dash, hvad? Så siger jeg. Uden at team, flik. Jeg koster en lille kills. 15 kills. Yes, team. 5.
What the fuck, jeg blev lige skiftet til det andet hold. Det er fordi ikke min lidt. Stop jam, man. No jam. No! Nice 3v1. And one jump. Hello. Hold din mic ind. Mig. Ja, lad mig holde din mic ind, tak. Fuck din mic, lort, jeg kan ikke høre dig. Prøv lige at stoppe. Prøv lige at stoppe. Åh, nice kill. Nice kill. Åh, nice kill. Åh, nice kill. Kan man ikke have BB herinde? Nej. No. Det er sig. Ja. Kan vi tage pinden til sidst? Hvad? Det er sig. Ja. Kan vi færre timer og tage pinden til sidst? Jeg ved ikke, hvem du er. Kan jeg ikke høre det? Det er sådan noget. Er det Martin? Jeg har altså en stemme. Ej, ja, du. Mig. Dig her som ven. Så kan du ikke lade holde din mic ind? Ja. Åh, der er min. Det der må du ikke gøre. Det må du ikke gøre. Jeg ved ikke lige, hvor mange jeg har haft. Det er sig. Det er sig. Ja. Hvorfor dør du? Fuld. Really, jeg dropped seriøst lige 7. Ej, det var ikke sådan meget, hvad det er, han har sagt, fordi det var meget for mig. Oh my god. Yeah, oh my god. Okay, man. Hello, XD, XD. What? XD. Viking and Desi. XD. Fuck. Why kill me? Why kill me? Hvem? Husk, vi er bedre herinde. Det synes jeg heller ikke. Jeg kan bedst. Dumme. Hvad synes du? Nej! Hold nu. Jeg lort herinde. I see you. Jeg kom bare med, så holder jeg bare min kram inden. I see you. Jeg tog kød. Hvornår får de der AWP? Jeg har fucking bedre min tårl vølken væk! Wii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 i
Du hackst Stimmen. Sorry. What's up, bro? It's a live stream. What? Yeah, it's a live stream. 100. I'll send it to you here. Yeah, sir. Hi, Alison. From Marcus's live stream. Hi. Oliver. Ha. Hører du ikke stil? No scope server. Jeg hører ikke stil. Hvorfor hører du ikke stil? Det ved jeg ikke. Jeg hører endda min navn om til ikke stil. Dårligt navn, synes jeg. Fordi det er sådan lille. Ej, jeg vil lige mit navn om igen. Til det normale. Ej, der kommer der spørgsmålstegn igen. I stedet for. På lort. Lige mor. Ja, ja, ja. Hey. Jo. Det er en fucking nære. Det er en fucking nære. Og se, hvad det er en, der skriver han. Yes. Jeg hedder spørgsmålstegn Markus. Jeg kan ikke huske det sig. Jo, spørgsmålstegn Markus. Spørgsmålstegn Kvistløve. Hvorfor? Det var sgu ikke. Fordi den gør ikke at tage. Når du kommer ind på Noscope serveren, så kig på mig. Okay. Play. Det skal jeg ikke føre nu. First. Is it the piece of lemon and squeeze it? Epic game! Yeah! Hold lige vent, jeg har lige reklamet sådan der. Jamen, det er fordi, jeg må ikke give så mange penge væk. Kan du ikke forstå det? Jo. Det siger din mor jo også, når du får dem ind. Nå ja. Nu tror jeg bare, jeg selv tager nogle penge ind til min fødselsdag. Nu får jeg jo penge. Jeg vil ikke have penge. Jeg vil bare tage selv nogle penge ind og købe ind. Hvor mange koster det nu? Aner ikke. Markus, kan vi ikke lave en aftale? Når vi dør, så kigger vi på hinanden. Men når det var kul, at jeg leger, så kan ikke sige noget. Ej, jeg har knaller.
Ay, der Ballon ist schick. Maxi, du Projekt, ja. Was? Maxi, du Projekt, das ist was ich erzähle. Warte, warte, da kommt Jabbel schon lang. Nein, wir skal ud og se, se noget. Noget. Jeg husker det her. Ja, det er sjovt nok. Vi må få slikse chips med. Men alligevel lort. Ja. Headshot. Men jeg går ikke engang hjem til dig. Kan vi måske i morgen? Nej, jeg kan ikke lige komme hjem. Ej, hvor er det syg! Markus, hvorfor er du ikke på mit hold? Er jeg ikke? Nej. Jeg vil lige være dræbt dig, men så sidder jeg dog dig, så kan jeg ikke skyde. Jeg lukker dit hold. Ja, det er det. First. Jeg skrider ikke ordentligt med min arm. Jeg kan ikke gøre noget. Kender du godt det? Når en trøjen den lige vinder forkert. Eller sådan noget. Så kan man bare ikke skyde. Jo, så skal man også. Det er derfor jeg tog min armbånd af. Fordi de er mega irriterende. De så og rykker lige til. Ja. I will fuck your mom. Okay. Jeg elsker. Kom. Jeg elsker. Dominating. Så går på livestream og ser, hvor hurtigt jeg kører. Men så siger det på livestream, og jeg sidder og ser på en eller anden dame, som jeg ikke engang har. Dø! Nej! Ej, og han er også bedst, ham der, det er Tryhard. Ej, det er Tryhard, han er god. Han hedder igen, så han var meget bedre. Jeg kan godt dræbe ham. Det er også fordi jeg er bedre end ham. Så tager vi ikke dig, spiller han med noget tid. Så er jeg faktisk bedre end alle her. Og der kan du ud, jeg tror vi har lagt en livestream i går. Jeg tror vi sad og skændt. Jeg kan ikke huske. Giv mig nu et kill, man. Mange kill, tror jeg. Hvor kan det være, jeg kan ramme? Jeg har kun ét kill. What? Det tror jeg også, jeg har. Jeg har tre. Kilo. Oj. Det er Mongus. Kaptajn Kau. Hvorfor lyser du? Legendary rule, bro. Bro. Ja, det er en kæmpe, der er død. Det er live-stream, ved I, hvad Simon også bruger? Ej, det sidder lige og gamer lige nu. Det så heller ikke, hvad det er. Men shit, det har jeg på min iPad. Hvor er det der, ham der... Dominating. Og min ven, ham der live-stream, og ham der Markus Kvistløb, han har det også. Nå, okay. Jeg har fået det til ham. Jamen, jeg spiller det bare lige. Ej, det er fordi, det tager så lang tid for mig at logge ind på det. Fordi jeg har det spillet for. Nej, nu hører jeg! Hjælp mig! Hjælp! Jeg har hjælp, Lolli. Jeg prøver at komme væk. Jeg prøver at komme væk, når jeg kommer. Jeg står ikke! Nej! Nej, fuck, hvor er det så? Nej! Hvem kunne han dræbe os? Han var bare så heldig. Nej! Vi tager 9. Hvad er det for? Hvad er det nummer 9. Ja. Og det var? Det var bare fordi jeg troede, at jeg skulle komme igen ved dig. Hvad tror du XD betyder? 4. Ja, jeg må det godt. Hvad tror du XD betyder? Det betyder det mod. Nej. Jeg ser på en, der er god. Hvem er det? Hvem er det? Mist. Mist? Nå, ham.
Musli. Jeg skulle da ikke musli. Jeg kan try her. Vi lavede en aftale, når vi dør, skal vi kigge på hinanden, ikke? Jeg try her, du. Ajon! Du er easy. Ja, jeg kælder. Hvorfor? Markus, han skudt et skud, og så missede han, og så skyder jeg, og så rammer jeg. LOL, du fik en! LOL, du fik en! Første gang. Det lyder som om, at jeg har røgt den første gang. Fordi du sagde, LOL, du fik en. LOL! LOL, det betyder grin, hold. Åh, oh, nice! Jeg skal lige have en anden knife. Markus, kig på mig, hvad for en knife jeg skal have, når du dør. Ja. What's up, bro? Butterfly. Med A-B-U-S. SS. Nej, prøv at kig på mig. Jeg kød. Jamen, når du dør lige. Jeg tror ikke, jeg dør. What? Tror jeg så. Må se! Jeg klarer det! Ja, hold den! Den her! Den! Jo! Prøv at tage en af de andre! Den er jeg! Nej, så gider jeg ikke! Ja, jeg kan bare se en af de andre, hvad skilte du på! Prøv at tage en anden kilo, og lad os se, hvad andet skin du har. Det kan være næste andet. Nej. Jeg har bare det kan jeg gøre. Jeg tror, jeg har Abis på. Abis? Jo, jeg har Abis. Hvad er Abis? Hvad er det dumme til? Er det A-B-Y-S? Nej, jeg ved det heller ikke. Jeg har det ikke på mig. Først. Nej. Champignon! Champignon! Tag bæk, skal vi da ikke først til tid, lille ven. Hvor er det? Kig rundt om det, lille ven. What? Det er kun bagfra. Men herinde, så kan man ikke backstep hinanden. Så gælder det bare om at ramme. Mere kan det ikke handle om. Ham der vi har tilbage, han er god nok, men han rammer ikke så godt. Nej, det kan man ikke herinde, så skal du, så kunne du bare kigge tilbage. Fordi man kan jump herinde, man kan long jump. Han skyder ikke så godt. Så han skyder lort. Han skudt lort. Se nu, det er sommer. Kom nu, kom nu, kom nu, kom nu, kom nu, kom nu. Ja! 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 Det er den der kæmpe store bane, hvor man kan få mega meget fart på. Det ved jeg godt, det ved jeg godt, det ved jeg godt. Halla. Halla. Den er orange. Play. Nej, Per, må jeg have mod hende? Må jeg dig? Er det god, Oliver? Hvem tror du, der vinder? Dig. Hvem tror du, der vinder? Dig. Hvad er det bedste? Hvor de spiller jo ikke særlig mange. Det er fordi, vi lige er kommet ind i en ny server. Jeg kigger bag ved dig. Vil du ikke komme ind og slå på jorden? Selv. Ikke lige nu. Bagefter det der. Måske. Bag. Rip. Rip. Hvem kan ikke ramme ham? Hvorfor kan jeg ikke ramme ham? Han burde sgu da dø ind endnu. Oh. Nej! Jeg tror, at den dør.
Madame Babochko. Non, j'suis pas en prison à l'hosto. Non, j'fais des hits, Madame Babochko. Et vos gosses me kiffent, Madame Babochko. Oui, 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 Madame Babochko. Hello, tout le monde. First blood. Et ma toi, j'ai bouge. Marcus. Mel. Marcus. Mel. Mel. Marcus. Marcus, tu veux un gars? Tu veux un gars? Yes, our live stream on the coin from Canada. Yeah. What? Is it? Got him. Would you have smooth shit do? To do my smooth head. Well, I the man they can join. Ali wa. Ah. Marcus. Keep playing with my Marcus. I'll see you in the air. Yeah. Bye. Oh. Ah! No, let me know your turn. Fucking gift. You also got mine, so you do too. Yeah. And golden then, Marcus. The VS3. Marcus, we come in and spill. Bye, Marcus. And also, I spill it here. And we can't just open the shoe of it. Yeah, we'll go in for the guys to spill. Humiliation. For Marcus. Yeah, talk. Oh, look. Can I see tomorrow? Can you hear like now? Yeah, hello. Yeah, I'm splendid. Yeah. Yeah, but you're gonna have to have film news, so tell him off. For Marcus! Oh, look! Hey! Miles! I'm not to see him. Du kicks! Du kicks! Du kicks! Du kicks! No? Du kicks! Du kicks! Go on ice cream! No, it's ice! It's ice cream, but du kicks! Du kicks! Jawohl! Markus, hallo, ja, du warst nach dem Hey, jetzt rein! Lukas, ich soll gar nicht spielen! Markus! Was? Wir gewinnen, ja! Komm, du! Lass mal noch poppen! Wie, vorbei, hol die Fahrt! Nein, ihr müsst mit Fahrt holen! Ey, du kannst ja poppen! Nein! Das war ihn! Hoppa! Hopp da! Dann lieber da! Komm noch, Bruder! Red, red, red! Ja, hoppa weg! Hallo, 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 Markus, du hast noch eine Chance. Ja, halt, wir sind da. Ihr seid gut, ihr habt mal den Spell. Ja, wollt ihr aus dem Spell? Odin, ja, und so. Ja, gut, ja, gut, gut. Hallo, für Schau, Moa. Du kannst verloren, du kannst First blood. Dominating. Ich hab nur Lecker. Wer kriegt du Geil. Alter. Markus. Shut up. Jetzt
the way. Alright. They do us, actually. Ben has, so all you can see that they do us. First. Ah, fuck that, huh? Luke, I'm an animal head crew. Lucas, come on, wait. Hey, come and get me some best in the mechanic. For heal. Oh, they're going to kill you. Du kan ikke snakke med ham der. Du kan ikke snakke med ham. I spil, der kan I ikke, for der skal man for ikke snakke sammen. I need help. Jeg så det. Bare gæld for det. Dominating. Ej, vi har kun nu tilbage. Hvad har vi? Ej, Marius ligger over dig, Marcus. Han har 2 point, du har 0 point. Nej, hvor det gør han? Hvor han er dobbelt lige? Ej, det er bare du, han har skrevet. Ja, det er han. Han kan ikke altid være styre sin mand. Nej. Lula, what the fuck? Tror ikke, man kan være global elite. Nej, jeg har jeg fået ordentligt med dem. Vi ses ind i tårnet. Så bruger du dig global, hvis du og jeg tager global. Kom nu, nej! Hold nu, kæft! Fucking Lyrus! Du har ikke kraft sin barn! Der er 2, der hopper på mig, Oliver. Nu kigger jeg bag om dig. Der er en bag om dig. Synes jeg lidt? Der var sådan en form af en på. Dominating. Nej, jeg prøver en knife. Det er mig. Er det mig? Det er mig. Godt. Ej, han har 5 kill ham der. Det er ham der, der får dig knife. Han har 5 kill. Han er lige ved at overhælde mig i kills. Og jeg glæder mig lige lige det. Nu kom. Vi ses ind midt. Vi ses ind midt. Ej, jeg har flere point end ham. Jamen, I er lige du. Jeg har flere point end ham. Har du? Nej! Nej, I har lige... Ej! I lige meget af alt, I har. Ej, jeg er midt. Ikke nu. Nu er der dræbt en. Og der husk, at spæk tager mig, når det er, og så se, om der kommer nogen bagfra. Dominating. Men det skal du også for mig. Det gør jeg også. Lad os. Helt ærlig, Lukas. Nu holder du op med det der. Marcus, vi skal have normal knife på. Og du må ikke knife mig. Nej. Det går, Marcus. Ja, nu kan jeg ikke nå at skrive det. Men det gemmer mig lige her. First blood. Ej, hvor lol, der var ikke nogen, der fik mig. Jeg fik ham lige bagefter. Ja. Marcus, jeg ligger nærmest øverst, tror jeg. Gør jeg ikke? Nej, jeg har ikke nogen fucking. Hej. Jeg har ikke nogen. Jeg er i vej. Nej. Hej. Nej. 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 Det er vi helt ærligt gjort. Kan du gå så nær, jeg står i baggrunden af min mic? Okay. Marcus, kan du ikke godt skrue ned? Nej. Åh, oh, hvor heldig. Ja, yeah. Han nåede lige engang, jeg skudte mig, så skudte han bare tilfældig skud og ramte mig. Jeg ligger ikke øverst på os, lige nu. Det er jeg kærende. Du er ikke af for nu, for en bot. Lukas, skal vi lige ind i stemmer? Marcus,
Bögenzimbot? Ja, og Lukas. Bögenzimbot? Han er på skolen. Han har med, vi er venner med. Han er også en bot. Ja. Hurra! Og hvor er det her af, vi fra, hvor han har en diggel? Diggel? Ja. Hjort. Diggel er fandme også lort, da. Ej, det er rent fordi godt diggel. Hvis man rammer i hovedet, så skyder man med skyld. Ej, kom til at knife ind. Ja, en diggel, den er fandme god. Ja, man skal bare finde ud af at ramme i hovedet, ellers kan ellers en lort. Men det kan lykkes lidt. Nej! Kom nu, Markus, vi flækker dem. Ui, Jule! Jeg skal ikke være med ham der. Nej, op, lækker, lækker, lækker! What, den lækker så meget. Jeg kan ikke engang gå. Nu tager jeg fandme en diggel. Bare lækker, prøv. Jeg har en diggel. Og nej. Mig. Jeg har en digget! Hej! Og jeg lækker! Spæk tape, mamma! Jeg lækker! Jeg har spæk tape, mamma! Jeg har spæk tape! Det er nok fordi jeg sidder og lejser mig! Mamma, skal jeg komme? Og jeg lækker! Strike! Hva? Kan du godt gå ned, fordi kan du ikke? Nej. Og så har jeg også kunnet leve på musik. Så hvis når du er inde, så er det højt for os. Du kan! Og godt, du kan høre mig! Hvis du ikke M, så kan du gå på et hold. Ja, tak. Går du bare på et eller andet? Jo, kan du da. What? Back take mig, Oliver. Ja, yeah, det går også. Kig bagom mig. Du hopper bare rundt som en kedelig mand og knifer. Okay. Der er ikke nogen bag ved dig. Jeg kan bare høre... Dominating. Der er en bag ved dig. Hvor er det mig? Hvor er det først, når jeg død? Ja, jeg kunne ikke nå at se det før. Han kom i øvrigt bare. I rummet, lige op i computerrummet. Lukas? Og hverken, du skal ikke stå over, fordi jeg så livestreamer. Jeg gider fandme ikke at høre. Du må ikke have livestreamer, fordi I lige på en sted rummet. Jeg er klar. Ja, da, da, da. Nini! Nu bliver jeg sur, Markus. Jeg kan høre det. Jeg også kan høre det. Ah! Ham skal du ikke spille med? Jo. Han er bedre end dig. Sige mig, hvem vil vinde, det er også han bedre end dig. Ej, det tror jeg. Skyd nu! Jeg kan ikke skyde! Headshot! Kan du ikke engang skyde? Så gør jeg kan. Så skyd nu før næste gang. Lige mor. Det er fordi, du er langsomt til at skyde. Lige mor. Jeg er ikke langsom. Gå du er. Ah, så siger vi det. Du er langsomst i hele verden. Ja, Markus er hurtigere end dig, bedste. Jeg slår på hånden over det hele. Oliver, han kan ikke køre dig, men ja. Ja, tak. Hvor skal vi finde dig? Nu kan. Nu må du punche på mit hånd. Hvad er det, man på? Hvor skal jeg undskyld? I må ikke sige det til min mor. Jo. Så siger jeg til Lars, I må ikke sige det til min mor. Det må de jo heller ikke. Ej, baby. Hælder lige, Luna. Jamen, jeg bare lyder, så jeg skal udoptage en TP. Hvis jeg kan se bag. Hvorfor? Så kan jeg se bag. Nej, så kan jeg bare sidde forud. Det er også dummere. Skud. Hold nu din! Du sidder også tit og råber. Sådan. Ja, og hvad så? Fordi du gør. Og jeg ved hvad, jeg kan sige noget. For det er mit værk her. Jeg kan ikke du støde. Killing spree. Og jeg pakker ikke de computer sammen. Og hjælper dig med at pakke dem op. For det gør jeg altid. Seriøst, altid. Du har aldrig fået det sendt nærmest. Det gør jeg. Ja, men der gjorde det forkert, så er man nødt til at pakke den på dig igen. Åh, oh, ja! Yeah! Jeg kan ikke tænke, at jeg gjorde det. Hvad? Jeg siger det lige hurtigt på en anden. Ej, seriøst. Det er ikke noget. Jeg drejer bare rundt, så skudt jeg. Dominating. Jeg var lige sådan. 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 J
ich bin Admin. Ich komme auf ein Tür. Ich Lukas, nur komm mal hin, das drehe ich mal. Tür. Ah! Mann, Lamm! Ein Mann, ich sehe Kill. Ah, Johann! Er hat so einen Kill hinfür, aber nein! Nein. Lukas, du doll! Ja, du lieber Bumsfräger. Oh ja. Ja, hab! Ich hab den Kunden hier! Mal ist das gleiche Boden, ey! Du warst! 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 Du warst!